til Rolls Royce. Det er originativt meget, når det handler om legetøj til latex. Det er noget, der hedder vakuumseng. Det er nok ikke en vakuumseng. Altså, der med at suge luft nu. Ja, faktisk. Det er noget, man køber til nede i køledæsken, som er... Ah, du er fantastisk. Ja, slut.